Hej alle sammen, velkommen til. Vi har fået noget nyt og spændende på lager. 1M Coupé, hvis det siger jer noget. Og hvis I synes, den ser bare en smule bredere ud end den almindelige 1-serie, så er det fordi, den er 4,8 cm bredere bagpå og hele 7,1 cm bredere foran. Følg med, og vi skal vise jer noget mere. Hvis du synes, fælgene ser en lille smule bekendt ud, så er det faktisk de samme, som sidder på BMW M3 E92, E93 og E90 Competition-udgave. Men ikke kun fælgene er lånt fra den, men også bremser, undervognen bagi og differentialet. Den meget specielle farve her, Valencia Orange, er en ud af kun 3 farver, man kunne få den her bil i, da den blev produceret. Så et meget limiteret farvevalg, men jeg synes, den her gør sig rigtig godt. Endnu en gang har vi fat i en bil med 3 pedaler og manuel gear, der gør den til en ekstra sjov bil, der er meget involverende at køre, og man skal være vaks på rattet. For det trænede øje kan man måske se, at udstødningen på den her bil ikke er original. Den originale udstødning medfølger dog, men jeg synes alligevel lige, vi skal høre, hvordan den her spjæludstødning den lyder. Vi skal også kigge lidt på motoren, som faktisk er lidt interessant i den her, fordi det er den første turboladet motor i en M-bil. Og udover det, så stammer motoren fra en ikke-M-bil, altså Z435i. Og det var der en del, der rynkede på næsen af, lige indtil de havde prøvet bilen. Bilen er produceret, fordi M-divisionen synes, der skulle ske noget nyt med deres coupé-udgave. Så i 2011 og 12, meget få eksemplarer i 12, blev der produceret 6.331 af den her udgave. Hvor mange der er i lige præcis den her farve, vides dog ikke. Så for at opsummere lidt, en lille bred bulldog her, 7 cm bredere end den almindelige coupé-udgave, en 3 liters 340 hestes biturbomotor, som er taget fra Z4'eren. Vi har en masse dele fra M3 E92-udgaven. Vi har et produktionsantal på 6.331. En lidt speciel farve, som virkelig vækker opmærksomhed. Og så ikke at forglemme manuel gear og træk på baghjulene. Skal det her være din næste bil, så giv os et ring eller skriv på vores e-mail, og vi skal hjælpe dig i mål. Please don't stay the night. Don't try to change my mind. Baby, please don't stay the night.